Hello! Velkommen tilbage til Baby Challenge, hvor vi lige skal få lavet nogle flere kids. Nogle flere children. Og jeg tror ikke... Jeg har kun lige startet spillet, og det går vist allerede dårligt. Hvordan er det? Fuck nej med de lortevæg. Kan man ikke sætte... Gør krav på... Vil du godt... Hvorfor sov hun i det der børnesenge? Sov! Fuck er der? Oh my god. Og toilettet er i stykker. Hun må tisse sikkert på gulvet lige om lidt. Jeg ved med det. Professor ordner 3.36. Det er jo lige om lidt. Yes, der er han. Skal vi lige... Nå, okay, det er hele bare i stykker. Anna, du skal sgu da også lave mit toilet. Nå, hun pisser på gulvet. Hallo, hvordan fanden er det, han går? Snakker om verdensfred. Han er... Kan man godt, score ham lidt? Hvad var det for noget? Det var jo easy. Flow. Kajt et møde. Nej, det skal ikke gå ned ad bak. Snak om farveteori. Det er ikke sådan, man scorer. Jeg kan ikke være sjov. Hvorfor kan jeg ikke være sjov? Nå, hun har det ikke sjov. Okay, de blev mindre venner. Jeg tror bare, at hun skal gå ud og tage et lille bad, for hun er en stinker. Ej, så... Nej, kan han ikke lige reparere den der, inden han går? Please? Please? Okay, hvis vi ringer... Kan han så ikke lige... Hvis vi nu ringer til ham, der er her nu? Så bruger han fandme om et look, om alt muligt. Kan du så ikke lige fikse den der, inden du skrider? Fix den! Det er kraftigt med løgn, hvis der kommer en anden. Hvor... Hallo? Du skal fikse den der, ikke stå... Oh my god. Sally. Nå ja, vi har to kids. Men vi skal lige se, om vi kan skaffe en til. Hvis hende der kunne fucking vågne op, så vi kunne fucking score ham der. Gå i skole med jer, børn. Møgunger. Så nu er vi heldige. For prøv lige at se, hvem der ringer der. Yes, ham har vi ikke børn med, har vi? Hvor er min seddel med mine børn henne? Ej, ham har vi ikke børn med. Ej, det har vi ikke. Det er med Mitchell, vi har. Jeg skal lave nogle bedre liste, jeg kan ikke finde rundt. Det er min 100 baby channel for Sims 3. Det er nok ikke lige skidt godt. Nå, hun skal ud. Du skal sige, hallo, der er Frække. Tilbud Rose. Så kan du lige gå i bad bagefter, for du stinker lidt. Jeg tror ikke, du får... Ja, jeg ved det godt. Nej, seriøst. Nej, nej! Det går dårligt, fordi hun stinker. Skrid ud af badet, barn. Så ud af verden. Vi skal score ham. Tag lige et hurtigere bad, please. Ring til nogen. Hun vil gerne ringe til nogen andre, når han har hende der, ham der frække fyre på besøg. Der var nogen, der sagde noget med, at hvis man lader billedet stå lidt, så bliver det flere penge værd. Så der har vi altså lige prøvet lidt, og det tror jeg allerede, det har, men jeg er ikke helt sikker. Jeg kan ikke huske, hvad det kostede før, fordi jeg lige åbnede spillet. Vil du godt lade færdig med at være i bad? Løft humør. Så nu skal I bare se, hvordan man scorer. Sådan her. Det er sådan, man scorer. At man er fucking funny all the fucking time. Det er det, folk vil have. Folk vil bare... Ej, nu går min køleskab også i stykker! Kraftedme. Lejesyg. Fortæl en flirtende vittighed. Sjov. Fortæl vanvittig. Det er sådan her, man scorer i virkeligheden. Nu skal jeg lige... fortælle, hvad man gør. Man går bare hen og fortæller en masse jokes, og til sidst siger de bare, yes, please. Hallo? I var ikke færdige? Kraftedme. Show. Lav party. Show. Fortæl en video om politikere. Ej! Okay, jeg tror ikke ham der, det er meningen, vi skal score ham. Det tror jeg virkelig ikke. Hvem er ham der? Han var også mærkelig. Sjov. Nej! Hvorfor blev hun uvenner med alle? Det fuckede. Vi fik to børn fucking første gang. Vi skød bare efter hinanden. What the fuck? Så skrid med dig. Væk med dig. Fucking useless piece of shit. Get away. Skrid. Fæld. Oh my god.
lave mad. Servere. Fuck, hvor det går dårligt! Hvad sker der for det? Jeg tror, vi skal prøve at finde en anden. Jeg tror, vi skal have en ud i byen lidt. Og sige hej til nogle mennesker. Hvor fanden blev maden af? Nå, der. Jeg tror, vi skal have en ud, og så hun kan opleve lidt. Fordi det her, det tror jeg, det fungerer sgu ikke. Og plus, vi skal have nogle bedre badeting, for det tager 100 år, når de skal i bade og sådan noget. Og seng og sådan noget. Vil du godt fuck ud af min fucking seng? Møgung, hvad fanden? Der. Så, skrid. Du kan få lov til at lave din fucking lektier. Lav lektier. Sko. Det var fandme heldigt, du fik lov til det, hva'? Så går der op og lukker dem. Men er det ikke noget med, at de hun må ikke gå ud om i byen eller noget nu, sikkert. Kan man smide maskeraden? Det kan man. Og den var vist lidt fyldt. What? Jeg skal have også købe en fucking spand til udenfor? Er du fucking crazy? Den er blevet mere værd. Nej, jeg tror ikke, den bliver meget mere. Og vi skal have et eller andet sjov til hende her. Hvad med ham her? Send sms. Sådan her kan man også godt score, hvis man bare er meget ivrig, tror jeg. I don't know. Får de venskab af det? Det gør de. Send sms. Bare spam ham. Fucking spam ham. Han hopper på til sidst. Eller bliver han mindre? Nej, de får det lidt. Okay, vi skal have et eller andet. Vi er nødt til at købe et eller andet sjov, fordi hun vil ikke male, når hun ikke... Tror jeg. Hun får ikke sjov ud af at male. Det troede jeg, man gjorde, men det gør man bare ikke. Det mener jeg, at man gjorde i 3'eren. Men det er måske også bare noget, jeg bilder mig selv ind. Fordi at hun vil nødt til at have noget sjov, for ellers kan vi altså ikke få nogen drenge på krogen. Plus, jeg vil gerne købe en computer for at se, om der er noget online dating også i det her spil. Se, hun gider ikke. Hvad fanden? Okay, nu kigger vi på den her. Hvad går? Hun kan få 381 af den her. Så venter vi lige og ser, hvad hun får for den. Okay, hun begynder at få flere og flere penge for det. Det er faktisk ikke dårligt. Okay, får hun sjov at læse en bog? Okay, det gør hun. What the fuck? Så vi købte sådan en fucking... Oh, hun skulle betale regninger. Det er sgu rigtigt. Det havde jeg lige glemt. Åh, oh, fuck, hvor trist. 381, okay. Og nu skal hun på mandejagt, tror jeg. Udover, hvis vi købte en fucking møgspand. Jeg har ikke meget lyst til at sælge det der for at lave et nyt. Fuck det. Sælg lortet. Sælg det samler, det er fint. Lav et nyt. Så. Okay, vi skal... Okay, lad os se, hvem vi kan få fat. Det kan være, hun skal ud og opleve lidt. Har ham der lavet sin lektie? Det tror jeg så nok ikke, han har. Men det kan vi da lige lave om på. Lav lektier, mand. Det skal være i skole om en time. Det er fint. Nå. 364. Okay, nu lader vi det der maleri stå, og så ser vi... Yes, nu skal I bare se her. Så kommer insekt. Hey, der er sgu da en fræk fyr der. Der er fræk fyr af hele. Hun ser sgu lidt smadret ud hende der. Nej, ikke gå. Nej, du skal ikke på arbejde. Det skulle hun vist. Eller du skal i skole, mig unge. Er hun gået i... Hey, det er Jay. Hey, det er Jay. Hey. Ham kan vi godt. Kom så. Vi kan godt. Det er fucking det, vi skal. Hey, der er også en fræk fyr. Hold kæft, der er mange fyre. Vi behøver ikke engang gå ud i byen. De kommer sgu gående forbi selv. Og nu kommer der flere fyre på. Nå, okay. Det vil han ikke. Nej! Nej, hvorfor går han? Hvor blev alle fyrene af? Der er kun damer tilbage. Hvor skal du hen? Hvorfor bliver du ikke lige... Og ja, det lyder som om, jeg ikke havde særlig meget lyst. Det var sådan, Lav skøre øjne. Skor ham nu bare, mand. Prøv at se, hvor meget hun gør for at fucking score dig, mand. Hop nu på. Lav nogle kits med mig. Nej! Var det hop... Det skal da ikke stoppe os. Nej, stop. Okay, ham der kan man ikke sige hej til dig. Lad nu være med at ligge dig på den fucking bænk.
Hvorfor? Jeg kan ikke sige hej til ham der. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er sgu da en fyr. Hvorfor kan jeg ikke sige hej til nogen fyr? Jeg kan sige hej til nogen. Hvad fuck er det, du laver? Sidder over fucking og æder toast. I stedet for at score fyre. Det var jo ikke vores deal. Hvad koster den her nu? 364. Var den 61 før, eller? Jeg kan sgu ikke huske det. Men vi skal have nogle penge. For det vælter sgu ikke lige med dollars lige nu, men det bliver nice, når vi så kan få nogle af de der børn til at bo, altså til de der større børn til at male. Er det en gammel nar, det der? Prøv lige at gå ud, i stedet for at se, at jeg fucking kan få dig til at snakke med nogen, det der irriterende, jeg ikke kan. Hvis ham der ikke løb så hurtigt, kunne vi måske gå. Hvad sker der? Hvorfor kan hun ikke snakke med nogen? Hvad fuck er der galt med en? Okay, hun skal måske være tæt på dem, eller hvad? Okay, der kommer en fyr. Gå derover. Og så bare vente til han kommer fri. Nej! Nej! Han løber hurtigt! Nej! Nej! Han løb væk. Oh my god! Det er manhunt, det her! Nu kommer der ikke nogen, selvfølgelig. Hvad er det for noget? Det er Jay at kende. Det kan vi sgu godt sørge for. Snak. Og fucking, så ringer vi ham bare ned, hvis de skal på den måde. Hey! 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 Yes. Se. Nej! Nej, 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 du får lov til at gå. Jeg skal lige have et piece of you. Ja, du må godt lave dit piece som et stykke barn. Det ville faktisk være rigtig dejligt. Prøv at se, det går. Se, det går godt her. Okay, I guess. Det er i orden. Ved at vi kan godt leve med det der, bare vi får et barn ud af det der, så må du lave alt det sport, du vil. Vi skal også lige glade med, hvor sund barnet er det hele. Vi skal bare have dig lige på krogen. Nej, ikke, nej. Så går han ind og snakker med en gammel mand i stedet for. Nej, vi skal komme dem væk! Karaktererne stiger og forsvinder. What the fuck? Så sæt med sin. Så ligger, okay, vi smider hende her i seng. Oh, fuck, jeg fik et chok, så er det med en papir, der vælter. Det var ikke særlig godt. Og vi får lige de der møgunger til at lave noget mad og lave nogle lektier og sådan noget, og så får vi lige... Fuck, er det for noget musik? Nå, vi får lige hende der til at sove ud, og så inviterer vi ham der Jay over, eller så finder ud af noget med nogle mennesker. Der var nogen, der fortalte mig om, at man kunne købe et tegnebræt til børn. Som vi lige skal se, og det var noget med, at de skulle give penge. Var der noget, jeg fik at vide i mit øre? Aktivitetsbord, er det det? Jeg synes, det var noget med tegne. Det andet ligner ikke sandt meget tegn. Åh, der var noget her. Victorias dukkehus. Det moderne liv. Lærklump. Ja, hvorfor ikke? Jeg har ikke lyst til at købe en dyrt legetøj. Fordi de skal alligevel bare. Men jeg tror, det er det her. Okay, de får lov til at få det. Så skal hun lige med lave et maleri for dem. Så vi har kraftet med at køre mere wine. Sådan. Værsgo. Ja, det kan de sgu få dem til, der ses, til dem selv, så de ikke larmer. Så. Og ja, de løber bare slag. Ej, min tur! Nå, ja. Så må vi se, om vi får penge. Jo, de maler faktisk. Får vi monies? Er det det, vi gør? Og hun er frisk. Eller hun er ikke super frisk, men... Hvorfor så er nogen, der ringer til fucking Sally? Jeg troede lige, det var hende her, der fik et kill. Send sms. Jeg vil lige snakke lidt med ham. Kan vi nu invitere ham over inden kl. 12? Inviterer ud til hende. Kom forbi, please. Han kommer. Hvad var det for noget musik? Trist. Ja, du skal sgu ikke være trist nu. Nu skal du fucking score. Nej, de bliver uvenner!
Ej, det er kraftedeme løgn. Giv dit barn et fucking kram, så ro og bad. Ja, det kan vi også. Savner familien, værsgo. Hvorfor fungerer det så godt, men når hun så inviterer dem hjem, så er de bare... NEJ! Hvad sker der? Bed om råd. Ja, værsgo. Bliv nu bare glad for helvede, så hun kan... Flow. Ej, seriøst. Så går hun fucking i seng, når hun har fyr. Ej, det går sgu ikke lige super godt, må jeg så sige. Flyt. NEJ! Hvad sker der? Det går super dårligt. Jeg ved sikkert, hvad I gør. What the fuck? Lær at kende. NEJ! Skrid nu ud af den fucking seng og kom ud til ham. Venlig. Løft humør. Nogen er jo fucking selv kedelig. Please, bliv bedre venner. Kommenter tøjet. Ej, det er kræftet med løgn, ja. Det der kunne jeg fucking godt give en illusion for. Fuck, det var dårligt lavet det der. Så nu bliver hun selvfølgelig energisk. Fuck, det er brugt. Hold kæft, den ligner lort her. Hvordan fanden? Kan man ikke proppe den ind her? Det kan man så ikke. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, ja, okay. Oh, fuck, hvor hun irriterende. Nå, jeg lader dem lige så ud, så finder jeg ud af, hvad jeg gør. Jeg er ikke meget for det, men jeg bliver nok nødt til at købe den der fucking møgspand, jo. Hvad fuck er det her? Det er jeg sgu ikke meget for. Det koster sgu penge. Men så kan vi få de der slavebørn til lige til at tømme skrættet jo. Det vil bare være super swag. For så kan vi lige få gjort rent her. Jeg tror, at det ikke er særlig lækkert, når man får gæster, der ligner lort over det hele. Det tror jeg virkelig ikke. Se. Åh, oh, de gør rent. Hallo. Rød op. Ja, det var bedre. Rød op. Stil væk, stil væk. Rød op. Den der kan man så ikke rydde op. Smid i 5 grader, så. Altså. Altså, måske kan man få fat i den nu? Nå, han var måske for lille og bitte. Se, nu var det allerede meget lækre. Tror jeg. Kan man sælge det der? Nej, det... Jeg synes, det var nogen, der snakkede med... Hey, hvad var det? 2! Hvordan sælger man det? Hvordan... Vi prøver bare at sætte inventar, se om det hjælper. Tegn. Køretøj. Hallo, kid, du skal lave nogle lektier. Okay, på en eller anden mærkelig årsag, der begyndte mit optagelsesprogram om ikke at ville optage Sims længere, så... Jeg ved ikke lige, hvor vi nåede til sidst, men vi er i gang igen. Og jeg synes simpelthen, vi skal prøve at se, om vi ikke kan få... Nogle af dem her til at vil hygge sig med vores lille babyudpresser der. Børneudpresser, tror jeg faktisk, den hedder. Men det er det samme princip. Men det virker ikke helt til, at der er så mange, der er interesseret i hende, desværre. Synes ellers, alle de væltede bare ind. Men vi må jo prøve at tage, hvad vi kan. Så er det jo heller ikke værre. Hvis vi nu giver hende... Hvis vi nu bare sørger for, at hun er i rigtig godt humør. Hvis jeg lige får hende til at lave noget mad, og så være rigtig, have det rigtig sjovt. Så prøver jeg at tage ham over og se, om det hjælper. Det prøver jeg lige. Okay, jeg tror, at vi regner med, at hun har det fint nu. Håber jeg. For jeg ved ikke, om han vil gå op over. De var ikke så gode venner sidst. Men nu burde hun sådan ikke have det så dårligt. Okay, han kommer. Flirtende! Er det nu? Er det tiden? Så, ikke lave det kajtet, det skal bare være sjov. Please, kom så. Du
du bare lige gør dem glade, kom nu, vi kan godt. Og jeg sidder lige, sorry, det er fordi jeg sidder lige og koncentrerer mig og venter på, at der faktisk sker noget. Det er fordi jeg vil gerne have dem til at, han blev glad, okay. Fortæl frækvittighed. Kom så, vi hælder ham ind. Nej, nu bliver han trist igen. Men kan de ikke hygge sig alligevel, selvom han er lidt trist? Der var nogen, der sagde, at man ikke behøvede at være kærester for at få et barn. Den eneste grund til, at jeg har lavet, at de var kærester, det er på grund af, at i 3'eren, der ville de få... What the fuck? Jeg prøver lige at vise min bedste scoretricks. Ej, jeg skal fandme lige pumpe lidt jern. Men i 3'eren, der var det sådan, at du kunne få et så dårligt rygte ved ikke at være kærester med personer, når du fik et barn. At man til sidst ikke kunne finde nogen kærester længere. Jeg ved, så vidt I har sagt til mig, er der ikke nogen... er der ikke noget om det her? I 4'erne er lige meget. Så det tænker jeg bare, at vi lader det bare... Så prøver vi at lade være med at blive kæreste med ham her, bare på at få et kit. Vil du godt flytte dig fra mit åsynbarn? Ligner ikke en, der har travlt? Nej, ikke, nej, nej, hvad skal hun... Når du sprayer møgbånden. Nej! Okay, han tager mit skraldespand, alt muligt. Han skulle næsten lige flytte ind. Gør vi det? Gør vi det, eller hvad? Hvad sker der, eller hvad? Nej! Nå, okay, vi har ham på krogen! Vi har ham på krogen, altså. Han viser dig lidt interesse. Så nu tror jeg bare, jeg smider i en seng, og så med det samme, hun står op, så skal vi i gang. Vi skal også lige male lidt. Du kan sige, hun også gerne vil male. Men også bare, at vi skal have nogle flere penge ind, fordi det kommer sgu ikke noget pludselig der. Vi venter bare, at de der fucking møgeunger bliver ældre, så vi kan få nogle fucking penge, så de kan male. Woo! Men det glæder vi os til! Okay, så børnene er lige taget i skole. Mega swag. Og så har vi fået hende her op af seng, og så går den der selvfølgelig i stykker. Det kan være, at jeg skal lære hende noget reparation. Ja. Ej, så er jeg kraftedt med at få glemt at få maden på køl. Hold kæft, hvor det godt lavet. Har jeg mere mad? Nej, jeg er sgu ikke særlig meget. Nå. Det må vi lige så lave. Nej! Hvad laver du? Hun er fucking syg i hovedet. Okay, jeg laver lige noget mad. Okay, så lige nu er hun flirtende, og hun vil starte på det flirtende maleri. Det har jeg ikke noget imod, for det giver penge, så det er jo ikke dårligt. Hvad med, at du lige smed det der på køl i stedet for, og så fuck den lortebog. Så laver vi lige et flirtende maleri, for det giver monies i kassen. Og så skal vi invitere ham der i J, hvis han ikke... Han er faktisk ikke på arbejde. Ham inviterer vi lige over til lidt hygge, tænker jeg. Det ville da bare være rigtig fint. Nu ser vi lige, hvor mange monies hun kan lave det der. Hvad fanden vil hun gerne lave noget med ham der rengøringsmanden? Være sjov sammen med Allan. Han var ikke særlig sjov selv. Men skal vi se. Okay, nu den her 291. Så prøver vi. Okay, jeg vil tage ud til hende. Yes. Det er lidt irriterende, at vi har børnene. De er helt sin vejen. Flyt med nogen. Nu skal I bare se. Det går faktisk. Vi skal bare lige have ham ind i sengen, så er vi klar. Det behøver ikke være mere end det. Jeg ved ikke, om de skal være bedre venner. Jeg kan aldrig rigtig finde ud, hvor meget venner de skal være, og hvor meget de ikke skal være venner, og sådan noget lignende. Så nu prøver vi bare lidt. Nu prøver vi at spare lidt frem. Okay, prøv lige at være lidt sjov. Vi skal lige have ham på krogen. Fortæl om pingviner. Hold kæft, hun er god til at score. Nej, han går hele tiden! Okay, han tager en fucking bog. Han må ikke være særlig interesseret i dig. Kom nu. Kom, okay, første kys, vil jeg sige her. Scorebemærkning. Kan vi sexet positur? Prøv lige stop det der, hvad laver du? Hold i hånd, hvis vi kan det, så går det godt. Tilbud rose. Monies. Det koster det penge at gøre. Jeg synes, vi har mistet penge. Kom så. Prøv at få et barn. Er det for hurtigt? Er det... What? Der var hurtigt! Okay, jeg skulle overhovedet ikke så meget. Og jeg regnede med, at man skulle... Ej, jeg kan ikke lide det der klamme musik. Det har jeg så ikke lyst til at høre. Jeg går ind på en af de børn og hører. Men jeg mener altså, at de skulle have meget mere ven og alt muligt og... forholdsforbi. Okay, så er det nok derfor, han er sådan en... Nå, han tog også hjem nu. Det var meget fint. Kan vi tage en graviditetstest nu? Det gør vi. Okay,
Okay, man skulle slet ikke så meget, som jeg havde regnet med. Jeg regnede med, at de skulle sådan næsten... Det ene gang, jeg spillede Sims lige efter, jeg fik spillet, der troede jeg, at man skulle have sådan en venskab herop til, og romance ret langt op. Det skal man jo bare slet ikke. Så det er fucking lige meget. Så nu synes jeg bare, at vi skal skaffe en masse penge. Og den er faktisk blevet lidt mere værd, tror jeg, efter den har stået lidt. Men nu synes jeg bare, at vi skal skaffe en masse penge ind til kassen, for jeg synes sgu da, vi hele tiden bliver ved med at miste penge. Jeg ved ikke, hvad fanden vi mister penge på, når vi får repareret ting og sådan noget, Lina. Så jeg tænker bare, at jeg får hende til at lave nogle monies nu. Lol, okay, hun er ved at blive slatten, men hun har lige malet... et mesterværk! What the fuck, hun er... yes! Jeg skulle lige sige, at vi har lige tjent 1000 kroner, sådan cirka, for hun gik... Hun havde 1500 før, når hun var 25. Og det er så, vi kraftede med lige få et fucking mesterværk. Der er næsten 900 værd. Vi lader lige stå lidt og se, om det bliver lidt ekstra værd. Det kunne jo være lækkert. Men jeg får hende lige til at være lidt... Okay, hun er allerede utilfreds. Fuck noget klam tøj, hun har på det. Oh my god, hvorfor går det der helt sådan i stykker? Jeg får flipper. Nu pisser hun sikkert i bukserne inden. Nå, men anyways, jeg prøver lige at få hende lidt i gang, så lige få hende til at være lidt frisk, for det er så kedeligt at glo på, når hun bare sådan lidt slatten batten. Vi sidder bare og venter på, at hun får noget mere. Okay, 849, det skal vi lige huske. Ser vi lige, om det får mere. Hvor, derfor, han er sgu da ikke Han kom sgu da ikke ind og gjorde noget! Er det fordi, hun var fucking på lokum, eller hvad? Jeg er pis på gulvet, jeg er sgu ligeglad. Lad nu være med at lægge dig i dine fucking børn. Brug nogle flere penge på dit fucking reparation. Fuck, jeg er mad nu. Åben. Æde noget fucking mad. Rengør. Ja, det er ja, sikkert. Tag en portion. Det er fint. Vi skal lige ind til at være friske, så vi kan få et lille kid. Og så skal vi se, om vi kan finde en ny fyr. Fordi ham der må jo ikke... Hvad sker der? Alle er fix og tip-top. Den er sgu da ikke tip-top. Den... Oh my god, så er der fucking et andet barn i fucking badet. Jeg fucking flikker ham på midten. Seriøst. Jeg har lige betalt 2 gange penge, for at han skulle komme og reparere det fucking bad. Nej, det fucking toilet. Det er faktisk lige før, det bare var billigere at erstatte toilettet. Jeg ved slet ikke, hvad man giver for det. Var det 100? Hvis han ikke går ind og reparerer det nu, så fucking flipper jeg. Okay, hvad tager han? Nu ser vi lige, hvad han tager for at reparere det lokum der. Hov, kan vi ikke lige snakke lidt med ham også? Fortæl den stor... 108, det er faktisk lige før, det næsten kunne mere betale sig, er bare... Ja, please skrid, du fucking... Hader børn! Du ved, man går, please skrid! Nå, men i hvert fald... Skal vi lige se, om det der maleri blev mere værd? 49, det er ikke blevet mere værd nu. Vi prøver at lade hende sove lidt og friske hende op. Fuck, hvor hun sølte, hun besvimer og muligt. Åh, for helvede. Energimangel, så gå dog ind i sengen, i stedet for at ligge der på fucking sofaen. Fuck, hun er besværlig. Men der var nogle af jer, der nævnte, at der var en skraldespand, man kunne købe, og man kunne få penge. Men det kan vi jo godt lide. Så må være det her. Der var nogen, der snakker om en... I ved bare ikke lige, hvad for en det er, de snakkede om. Det må næsten være den her. Til næste generation inden for affaldsgrad og fyldt med småtyn, bla bla bla. Jeg har virkelig ikke lyst til at bruge 1200 på en skraldespand lige nu. Jeg venter lige lidt til, jeg har lige lidt flere penge. Så skal jeg nok få den købt, hvis det overhovedet er den. Vi ikke lige skrive, om det er den skraldespand, inden jeg køber den, fordi det er alligevel... Lige nu er det et ret stort beløb i forhold til, hvor lidt penge de har. Jeg er færdig med skolen for denne uge, klar, så gør man det, vil være ikke skadet, gør noget ekstra indsats. Hold jeres kæft. De skal bare fucking give mig nogle penge. Okay, det der maleri er altså ikke blevet mere værd efter der stod. I et par timer snart, så jeg tænker bare, at vi sælger lortet. Få nogle monies. Der er nogen, der ringer. Jo. Nå. Ja, yeah, well, det gerne vil godt. Vi skal faktisk bare lade finde en anden, synes jeg. Vi kunne være, vi skal prøve at se. Vi skal nok ikke give ham der børnehæder, men ham der Carsten ser da sgu da meget sød ud. Hvis vi nu snakker lidt med ham. I stedet for at snakke med Jay, som er der. Det lyder sgu da som en god... Prøv at se, det er smart, han kommer forbi. Hvad gør han? Han kommer og fucking gør mine toiletter rene. Han kommer og tager mit skrald ud. Han kommer og snakker med mine kids, så jeg slipper for at snakke med mine fucking kids. Det er så et kid, det er ligesom et eller andet ged. En gedekid, ikke også? Kalder vi dem bare kids. Så sidder de fucking og hyggesnakker. Hold kæft, det er en lille hyggelig familie, som vi fucking bare skal rive fra hinanden. Okay, nu sælger vi det her lort. Er det blevet mere værd? Det er ikke blevet mere værd. Vi sælger det. Til kunstgalleri? Nå, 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 nå. Ja, hvor fanden skulle jeg beholde det? Jeg vil sgu da have pengene. Det er kraftigt med godt det her.
Nu prøver vi lige at se, om hun kan lave lidt flere monies, hvis vi nu jeg tvivler på, hun kan lave, men se, nu bliver billederne større, hvis vi nu laver dem selv. Så ser jeg, om måske de bliver mere værd. Det gør det sikkert ikke, men vi har jo lov at krydse fingre. Prøv at se, hvor det fucking fedt, han er her. Kan jeg ikke lige gøre mit køleskab rent? Okay, nej, bare tage mad ud af mit køleskab og eller er det mad, eller er det skrald? Okay, han tog faktisk mit skrald ud af mit køleskab, men det var da fint, han lige kom forbi og ordnede det. 224? Mæh, det var faktisk mindre værd end de andre. Men de der selvsikre billeder gav ret godt. Det var jo, at hun havde været sådan lidt ikke så sjov. Men hvornår kommer kid på til barnet? Til verden? Til barnet? What the fuck? Andet, og så skal hun lige have en dag mere. Næsten to. Shit. Shit! Vi prøver lige, jeg tror lige, at hun laver det der maleri færdigt, og så prøver vi at smide ind i sengen. Så vi kan finde en... Hun malede fucking lidt mesterværk igen! Åh, de meget sjældne mesterværker, ikke op? Nu skal I bare lige se her. Prøv at se her, der er lige 3.000. Whoopty! 4.000. Kraft edme. Nu går du i seng, og så kan du fandme lave nogle flere penge, og så skal vi bare have nogle flere fyre på krogen. Det synes jeg. Og kæft, de er utilfredse i den her familie, eller i hvert fald hun er. Han er sgu også lidt, men hun er fucking hele tiden, hun har ikke noget sjov. Jeg vil nødt til at købe et eller andet, der kan gøre det, så hun hurtigt bliver sjov. Hvorfor står hun? Hvorfor kan hun få det tændt? Nå, ja okay, så længe der ikke går ild i hende igen, så er vi da ligeglade. Så smider vi lige dem her i køleren. Sådan. Nå, vi skal næsten se, om vi kan skaffe en et eller andet sjov. Nu maler hun jo sådan pænt mange billeder egentlig, så lad os lige se, hvad de har at byde på. Jeg har faktisk ikke været inde og kigge. Det må være noget i den her... Kan være, vi skal have tv. Giver ja, det ikke sjov? Det var ikke så dyrt tv. Underholdning 4. Komikerfærdighed. Nå, det var ikke dårligt. De er sgu dyre, dem her. Men de giver mere underholdning. Vi køber det her. Fuck det. De får et fucking tv. Imod min vilje får de tv. Og så fjerner vi den der. Kan vi fjerne den, mens den sidder på den? Det kunne vi. LOL! Too bad, kid! Oh, hvad laver jeg? Nej, det var ikke... Nej! Nej, nej, stop! Hallo! Oh, hvad laver jeg? Sådan. Så... Ja, det kunne så ikke være der. Havde vi ikke flere rum før? Åh, det havde vi nok. Skal vi også smide Kit herind? Så slipper jeg for at høre på den. Så synes jeg næsten, vi skal have... Ah, okay, nu har vi brugt mange penge nu. Det var helt sindssygt, det her jo. Men det giver god underholdning. Det kan sige, det giver hurtig underholdning i forhold til de der bøger, hun læste. Er der sådan nogle børnekanal? Jeg ved ikke om... Lige, i træerne, der hvis man så børnekanal... Jeg ved ikke, om man må det her, men ellers så må I lige sige... Kaja, fy. Men der kunne man se i børnekanalen, og så fik man en større chance for at se for eksempel at få tvillinger eller trillinger eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det fungerer på det samme måde her. Men det krydser vi sgu da fingre for. Det vil da ikke være dårligt. Skal vi ikke lige prøve at snakke lidt med ham her måske? Frække fyre. Så, du har set nok tv nu, tror jeg. Han, hun er engang nødt at se noget børnekanal endnu. Really? Kedsommelighed. Børneting! Okay, jeg tror ikke, at hun får... Jeg tror ikke, hun får noget ud af det. Det tror jeg virkelig ikke. Jeg tror ikke, det fungerer ligesom i træerne, hvor at, man får tvillinger og chance til... større chance for at få tvillinger, fordi hun var bare meget ikke tilfreds med det der. Vi kan smide hende i seng i stedet for. Den må holde sin kæft. Og så skal vi altså have nogle flere penge ind i kassen, for nu har vi altså lige... Vi havde 4.000 før. På grund af det der møg-tv. Fuck, det er dårlig kvali. Det er fandme ikke HD. Nå, men på grund af det der møg-tv, der har vi næsten ingen penge mere, så jeg tænker lige, at vi skal have mat lidt. Hun skal jo nok også føde enten i dag eller i morgen. Tredje semester om 4 timer, så der går så nok lige en dag, Michelle. Hvem fanden er det? Har vi barn med ham? Det ligner lidt, vi har. Ja, kom over. Ja, fuck dig. Du kan komme og rydde op i mit hus, gutta. Det vil ikke være dårligt. Jeg tror også, når vi får nogle flere penge, jeg tror, vi skal have noget... fuck, nu er jeg med at rydde på mit fucking køkkenbord. Hvad sker der? Et bedre toilet og et bedre bad. For det virker de ikke helt tilfreds med. Det tager sgu lang tid for dem at... blive rene og sådan noget. Så det gider jeg ikke bruge så lang tid på. Så det er lidt det. Jeg tror, vi skal have nogle penge i kassen. Og det ville være rigtig rart, hvis de her børn snart blev ældre. Hvornår bliver ham her ældre? 3 dage, der bliver han ældre. Så kan vi få ham til at begynde at male også. Det vil være rigtig fint.
gode venner. Nå, det er sgu i orden. Skal vi lige starte og lige ringe til Carsten, du den der? Lige høre, om han er frisk på noget frækt. Ej, det er ulækkert sagt. Det skal ikke. Det hørte I mig ikke sige. Puh, ja. Frisk på noget frækt. Det var faktisk ret godt sagt. Det synes jeg faktisk, det må I gerne bruge. Skal vi se. Åh. Oh. Snak med Carsten. Der kommer heller ikke rigtig noget med rygter herop, men jeg ved ikke rigtig, om det var på grund af, at jeg havde den der udviklingspakke, med, hvor man kunne blive berømt. Nå, nu kommer der... Vil du gå på date med mig? Ups. Det tror jeg ikke lige, jeg vil. De var jo heller ikke kærester. Nej, de var tuttelduer. Nej, det kan vi sgu godt blive tuttelduer med Carsten fyren her. Ja, det er fint. Se, det er mega smart, når alle de der fyre kommer forbi, selvom de er sådan ekskærester nu, så er de bare like, nej, fuck det. Jeg har et kid, jeg gerne vil se. What? Man skal bruge to, og jeg skal lige bruge 200 på børneting. Men jeg tænker lige at smide hende i seng, og så får jeg en til at male, hvis jeg kan. Jo, det kan jeg godt endnu. Så får jeg en til at male, når hun er helt frisk, og så skal vi bare have nogle penge ind i kassen. Okay, hun er ikke... Der står... Det står hun kan... kæft, du har dårligt lavet det der. Nå, jeg synes, vi skal til at lave lidt billeder. Mal efter model, surrealistisk maleri. Jeg ved sgu ikke, hvad hun bedst kan male med. Vi skal bare nogle penge i kassen, så det er egentlig pænt meget. Fordi det der, det går sgu ikke så godt med vores penge mere. Ikke i forhold til, hvad 4.000 lige før. Så køber vi 5.000. Det er også dumt, vi køber et tv, i stedet for at købe et bedre lokum eller et bedre bad eller sådan noget. Men nu må vi se, hvad vi får jo. Jeg håber også lidt, at vi måske kan nå at få hende gravid igen, efter hun har fået det der barn der. Men jeg fik at vide nu, med, at det har jeg sgu da glemt. Jeg skal sælge kryben. Det får du 150 for. Fordi, ups. Det får du en ny af, når hver gang du får et barn. Så der kan man jo lige tjene lidt penge, også ved at lave børn. Det er kraftedeme snedigt, vil jeg lige selv sige. Hvad koster den her? 128! Har kæft, det er dårligt lavet, mand! Jeg skulle faktisk ikke særlig tilfreds med det der. Okay, selvsikker, det giver gode. Det var der, hun lavede to i træk. Klassiske. Nej, var det? Ekstreme. I don't know. Ekstraordinære var det vist, tror jeg. Nu skal I bare se hende lave fucking mange penge til mig. Så please give me monies. Hvad fanden, hvorfor har hun så mange venner? Han er sgu da blevet grået fra den ene dag til den anden. What the fuck? Nå, så kan han da snart dø. Det vil da være rigtig fint, så slipper vi for ham. Ej, det var undsagt. Har lige et mesterværk. Hun maler et fucking mesterværk igen. Nå, 1000 kroner. Eller 1000 simoleoner. Se, det er bare det, hun skal. Hun skal bare lave et fucking selvsikker. Det mener du bare videre. Hun bliver ikke smidt i seng, før hun laver fucking mange selvsikre malerier, fordi vi skal bare have fucking money i kassen. Hvem er ham der overhovedet? Han må være ældre datter. Nej, ja, han må være far til Sally. Og Sally er bare sådan et wonderkid, fordi hun får hele tiden alle mulige færdigheder, motoristisk og mentalt og alle mulige. What the fuck? Fucking geek. Men det er sgu meget rart at have en lille nerd. Vi kan simpelthen se, om vi kan bruge en til at male med. Det vil være rigtig fint at have en, som passer børn og sådan noget. 500, se! De der malerier, de giver kraftedme godt. De er altså bare virkelig det, vi skal bruge penge. Fordi nu har hun... Se, vi havde 1.500 før, nu har vi 3.000. Men se, det bliver rart, når vi så får en masse ældre. Så skal vi bare have dem alle sammen til at male. Alle sammen være kunstneriske og bare tjene fucking kassen til mig. Kan du godt lige fortsætte det der? Jo, tak. Også selvom du står og stinker lidt, det er sgu lige mig. Hun maler et fucking mesterværk igen! 14! Yeah! Jeg vil ikke høre noget med, at mesterværker er fucking specielle at få. Det er noget fucking bullshit. Hende, hun maler dem bare lige ud af ærmet. Vi maler lige til. Næh. Ej, det var godt, at hun lige skulle. Lige få det der på køl. Køl! Sådan. Så kan du lige lade dem. Har fået vejer! Hun har fået vejer. Du kan lige spise først. Så går hun alligevel ikke med nu alligevel, så er det faktisk meget fint. Men så har hun fået vejer. Så kan hun få et sekret lige om lidt. Så er der hvornår? 3 timer! Så er der barn på vej! Så er der barn. Hvor frække fyr henne? Carsten. Ham går vi altså lige efter at få bagefter. Kan vi ikke lige ringe til Carsten, inden vi får et kit? Altså, ikke så imens hun får et kit, vel? Så hun står... Ja, så skal vi på date. Okay, jeg kan godt høre, at jeg kender ikke ned til det der med fødsler, det er fordi sådan, jeg ved sgu ikke, om det lyder sådan, når folk får børn. Det håber jeg på en eller anden måde ikke, det gør, men det er sgu da meget fedt, at hun lige kan score Carsten og sådan. Håber jeg lidt. Hvor meget venner mig med Jay var. Det er sgu også godt, at vi lige fik, okay, det er vist noget med, at de godt kan få børn med ældre, altså hvis bare manden er ældre. Så er der kommet en ny baby.
skal have et barn. Nice. Okay, hun står lige føder på. Det var en dreng. Okay, hvad skal vi? Okay, jeg lukker øjnene. Og så peger jeg på en af navnene her. Det blev Michael. Med K. Det var en anden, der skrev, at hun, hendes bror hed Michael eller sådan lignende. Så det tager vi. What? Jeg fik to! Jeg fik to! Måske virker det alligevel med at se børnetv. Vi fik en pige også. Okay, jeg lukker øjnene. Sarah. Sarah. Oh, Sarah. Sådan der. Woochie. What the fuck? Vi fik... Jeg har kun én vug. Hvor blev det andet barn af? Nå, åh, jeg troede lige der. Okay, den lå derinde. Okay, det giver mere mening. Okay, hun valgte at gå udenfor for at falde i søvn. Eller for at falde om. Men skal vi ikke bare lave dem ældre med det samme i stedet for det der pis? Ellers overgang. Det er jo det, der er fucking easy ved det her spil. Og... Okay, I ved ikke, hvordan man gør, så... fuck det, jeg lukker bare ind og trykker. Så, lemmel. Og jeg ruller, og så ser vi bare. Dyster. Eller hvad? Okay, den valgte en. Fuck det. Så skal vi have den her. Så laver vi faktisk også lige 300 kroner ved for børn. Okay, jeg lukker øjnene. Selskabs... Okay, jeg lukker øjnene og ruller. Okay, på en eller anden måde trykker den på noget andet, når jeg ser det. Så når jeg åbner øjnene, så ser jeg lige, at jeg trykker på dyster, men den får mig den der. Men så ser vi bare det, for det var også random umiddelbart. Så kan vi lige få nogle penge i kassen. Hupsi. Og hupsi. Så er der penge. Så skal vi bare bruge penge på fucking sengen. Oh my god, det havde jeg altså ikke lige regnet med. Så er der to kids mere. Woo! Vi har fire børn. Fire fucking børn. Er I fucking klar på det, eller hvad? Skal I lige se i stamtavlen og nyde det? Skal I lige nyde synet af vores fire børn? Fire børn allerede. Det går fandme stærkt. De er som sorthårede, eller hvad? Det var fandme easy. De lige blev født, og de er allerede sådan... Okay, måske skal vi have nogle senge til dem. Det var sgu godt være. Det er dyrt at have kids. Kan man få de der køjesenge igen? For det var rigtig smart, for så behøver jeg ikke købe... Så skal de ikke... Så fylder det ikke så meget. Det kan man vist ikke. Jeg har næsten ikke nogen penge. Uhyre afskrækkende seng. Ja. Kan man få den i andre farver? Det kan man godt. Så tager vi sådan en her. Sådan der, og... den her. Jeg ved ikke, om de kan komme til deres ting sådan, men det håber vi lidt. Søsrivel slægt? Nå, det kunne de godt. Det, hvad er det her for noget? Læs for et barn i 2 timer i alt. Socialisere med dit barn 10 gange! Hvad fuck laver det der kid? Hvem er det? Michael, kan du godt lige skrive min ting? Hop ind i din egen ting. Bliv skrid. Og så smider vi hende her i sengen. Og så prøver vi lige, når hun så snart står op, ikke også? Så ser vi lige, om hun ikke lige kan få fat på ham der, Karsten der. Alle børnene er lige vågnet op på grund af et eller andet fucking monster under sengen. Se her, nu skal du bare se. Mor, hun spæger lortet. Så kan I gå i seng alle sammen, unger. Skrid med jer. Så går mor i seng. Farvel. Hygge jer. Jeg ringer I bare. Nej, hvad fuck laver de stalker børn? Skrid med jer. Ind i jeres egen seng. Farvel. Sociale færdighed. What the fuck? Jeg tror, jeg skal have noget mere legetøj til alle de her børn. Jeg tror ikke, det er nok med sådan et ene tegnbræt. Det tror jeg virkelig ikke. Den der... Men jeg ved ikke, hvordan... Det, der står, du kan få penge ud af det, men der står ikke noget med, hvordan du sælger det. Jeg har problemer. Mighty tjerne. Nu skal vi lige se, om vi kan få fat på Karsten. Okay, så jeg flottede mig lidt og købt en stor fucking indjørning til dem. Den kostede 285. Så hjørning, så kalder vi den ad. Jeg har ikke noget navn til den. Det var bare fordi jeg vidste ikke, man kunne navngive den. Nå. Men okay, så nu skal vi ned til en op, og jeg har jo bare... Ej, fuck, det er mange penge, jeg har brugt på den der møgdyr. Kan de hovedet lege med den? Det er simpelthen, man kan få sociale færdigheder af den umiddelbart, eller sådan lignende. Hvad fuck er det der? Fortæl nummer om usikkerhed. Det kan du fortælle til din søster. Hun er sikkert også pisse ligeglad. Værsgo. Så vil jeg være nejsyg. Fortæl en vildhed. What the fuck? Ah, fuck, han er irriterende. Okay, hun var sjovt nok. Jeg tror, hun skal lade... Det... Nu er der fucking mange børn i huset. Så bliver jeg nødt til at lave mad hele tiden. Det er jo fucking dyrt. Hvad fanden er BLT? Ja, vi laver det. Jeg skal have et større køkken. Men nu skal jeg jo til at have mega meget mad hele tiden. For jeg har så mange kids.
4 børn. Woo! Vi kan godt lige få, vi kan godt lige få en mere. Dagens post er leveret. Har jeg fået fucking regninger, så bliver jeg fucking mad. Næsten 400 kroner. Fucking regninger. Please kill me. Jeg skal ud for at betale det pis. Betal regningen. Lige i hjertet. Det gør bare ondt. Så. Okay. Karsten. Karsten. Jeg vil tage ud til at hænge ud her. Yes. Kids, vil I godt skride for mit årsyn? Jeg skal have mand på besøg. Lina, hun er ikke en, der er busy, der står og spiser fucking mad udenfor. Det tror jeg nok. Karsten. Vinter kommer. Okay, vi venter i spænding. Hallo, Vinter. Kan vi hoppe til det med det samme? Tør vi det? Det tror han vist godt. Okay, han er flirtende. Spørg om single status. Please sig, det går så nemt her, så bliver jeg fucking glad. Karsten er single. Hvis det her fungerer, ikke? Er I klar til det her? Nå, hvad sker der? Okay, de kommer bare begge to bare for at like, hold i hånden. Jeg tør ikke allerede lave første kys. Det er sådan, jeg er bange for det. Okay, fuck det. Er I klar? Prøv at få barn. Hvis det fungerer. Er det så easy? Okay. Seriøst, så er mit lokum i stykker. Har kæft for det dårligt, mand. Okay, det er meget nemmere at få et barn, end jeg havde regnet med. Seriøst. Jeg regnede med, det var meget sværere. Det er åbenbart ikke særlig svært. Gå ind og reparere mit fucking lokum eller andet. Nej! Så fordi hun går i bad, skal jeg betale 2 gange! Okay. Jeg starter det bare. Fuck det her. Fucking irriterende. Jeg får fucking flimmer. Fuck, hun giver mig flip. Nej, hun er ikke gravid. Okay, hvor blev hun af? Hvor blev hun af? Tog han hjem? Nej! Kirsten, kan du lige please komme tilbage? Prøv lige, Kirsten, hvor blev du af? Vi var ikke færdige med at pette. Vi var ikke færdige med at lave kids. Se, nu skal du... hun stinker lidt. Det er sgu lige meget. Flødt. Skal der gå tid eller hvad før? Please ikke sige, at der skal gå tid før. Prøv at få et barn. Nej! Skår hun ind i en fucking børneseng? Prøv at få et barn. Så. Kom så. Du kan godt... Nej, jeg har ikke tid til at hænge ud nu. Lina, jeg er ikke en, der er fucking busy. Kan man få nummer 3... Kan man få nummer 5 kit? Så står hun og snakker med mine fucking børn. Så er du færdig med at bade. Okay. Du, giv mig noget fløt. Please, kids, skrid fra mit åsyn. Væk fra mit liv. Så er det nu godt. Mor er fucking busy. Jeg skal ud og have et lille kid. Så. Ja. Det var godt. Nu, det er fandme også blevet dyrt bare nu, hvor jeg skulle betale for et fucking nyt lokum og alt muligt, mand. Shit, mand. Der kom fyrkeri. Det lyder som en positiv ting. Så du skal ikke sove nu. Du skal ind og fucking... Skrid ned fra toilettet, det er en engangsting at gøre alene. Oh my god, jeg får flip. Yes! Okay, vi er klar til barn nummer 5. Vi har nu 4 børn, og vi er klar til det. Tak fordi I kiggede med.